der står et føl og diger. Hvad fuck? Jeg drømte det her til en kraftedeme med løgn, mand. 18 dage før termin. Verona! Har du fået en baby? Nej! Fuck! Fuck! Nej! Fuck mig! Lille baby! Ej, det er gået godt. Fuck! Hej, Tutti! Undskyld, jeg fuck! Ej, jeg sætter jer ind nu. Ej, lille pige. En lille rød hoppe. Fuck, hvor er du god, Verona. Nej. Fuck. Ja, Tutte, jeg tager jer ind nu. Fuck. Fuck, mand. Hej, skælpige. Hej. Ja, jeg henter en krim nu. Fuck. Nej, lille